Velkommen til FSR, Danske Revisorers årsmøde. Temaet for dette årsmøde er øget tillid til den grønne omstilling. Man kunne lige så godt have kaldt års temaet klima i en krisetid. For jeg tror, at coronaen som en sundhedskrise og som en økonomisk krise kommer til at påvirke den måde, vi kommer til at håndtere klimaet på. I de seneste måneder har Danske Revisorer leveret afgørende krisehjælp til tusindvis af virksomheder over hele Danmark. Og den indsats er jeg enormt stolt af. Derfor vil jeg som formand for FSR Danske Revisorer værne om ordentlighed og tillid til vores stand og vores forening. For jeg ved, at hvis vi gør det, så passer vi også på Danmark. Det vi allerhelst kunne tænke os, vi tror på det frie marked. Egentlig vil vi helst tro på det frie, grønne marked. Og der er det, som I kommer med i dag, det udspil, I kommer med her, hvordan I som branche kan hjælpe med det, det synes vi er ret fantastisk. Fordi grundlæggende set, hvis vi skal gøre det her, uden at jeg skubber til for meget og laver for mange regler som politiker, så skal det her ske igennem oplysning. Og vi tror fuldstændig på, at folk gerne vil gøre det, som jeg også har sagt et par gange. Virksomhederne gerne vil være med på det her og bidrage til den grønne omstilling. Hvis de skal kunne det, så er de nødt til at kunne se på et lille klistermærke, i en rapport, batter det her noget, er det den rigtige virksomhed, som jeg nu entrerer med. Og der har vi brug for information til. Og jeg er helt enig med Charlotte og andre, der har været ude og sige offentligt, at I er som branche og som personer offentlighedens tillidsrepræsentanter. Garanten for tilliden i vores samfund, den ligger i høj grad i den vejledning og også den kontrol, som I er med til at udføre hver evig eneste dag over for jeres kunder. Men hvis jeg må lov at starte bare et lidt andet sted. Tak. Tak for jeres indsats under coronakrisen. Er der grund til så stor optimisme på revisorernes vegne, som du giver udtryk for her? For jeg vil jo mene sådan noget, ESG, det er sådan noget bevægelige mål. Altså det er noget, som er mere bløde mål, mere uforudsigeligt, mere politik i virkeligheden. Det må give nogle udfordringer til en branche, som er vant til hårde data. Jo, men jeg synes rigtig mange af de data, vi efterspørger i dag, er faktisk også hårde data på ESG-fronten. Altså tag CO2-aftryk for eksempel, eller medarbejdertilfredshed, hvis vi kigger på humankapital, er jo ting og forhold, som vi kan måle. Så lad os nu starte med de ting, som er til at plukke ned for træet, og som er til at løse i fællesskab. Vi har et behov. Jeg tror, revisorerne sammen med virksomhederne kan være med til at levere det her. Så jo, jeg vælger at have den optimistiske holdning. Jeg ved, at du har, som vi er mange, der gør, sat stor pris på Lars Larsen, og han har også tidligere modtaget prisen her. Du og Larsen er det til fælles, at det krævede ikke skriftlige kontrakter og papir at lave en aftale. Et jysk håndslag, det ville være nok. Det vil jeg også have gerne givet dig i dag, men det tør jeg ikke. Til gengæld vil jeg give dig et stort tillykke med Marsh Erhvervsprisen 2020 til Anders Dam. Jeg har taget dine billeder. Først den her. Og? Vil I se? Der står ikke nogen bank på, så tør jeg godt.